så er dagen oprindet, hvor vi skal have lavet bil. Jeg er kommet helt ud på en lang rejse, som I har set. Og fået hjælp af den hemmelige mekaniker. Ham, der aldrig vil være på film. Så han hjælper mig. Og det er fordi, det er ikke fordi, at han ikke vil så gerne være mere på film. Det er bare mere alt. Har I for eksempel nogensinde set det der Top Gear, hvor der er ham der stik? Det er faktisk fuldstændig det samme, der er gældende her. Det er mekanikernes det stik, vi er nede ved. Men der skal skilles motoret. Det skal rives fuldstændig fra hinanden. Jeg har fået den fornemme opgave, at det jeg må røre ved, det er lygterne. Så jeg skal skifte pære. Det ser lige langt ud. Ny og gammel. Ja. Det er simpelthen godt nok. Slevere. Det skal du ikke. Ja. Men det er så den måde, du løser det. Det er jo fint nu. Ja, men det kan jeg godt. Jeg kan godt lide alt det snak. Men hvad fanden var det for en støvsky, der lige kom, da den startede? Så du ikke det? Det var sådan helt rødt. Fy og midlerne, mand. Så blev vi endelig færdige med bilen. Det holdt hårdt. Lige godt 10 timer. Plus minus. Ja. Solen er så småt ved at gå ned her over heden. Vi er tæt ved Herning. Og jeg har brug for et hvil. Jeg har lige brug for lige... Selvom man ikke... Jeg er jo stort set ikke rigtig lavet noget. Det er mekanikerne, der har lavet det meste. Så er jeg alligevel stået op i... 10 timer. Jeg er ikke vant til. Jeg plejer at sidde rigtig meget ned, så... skal lige have et lille afbræk. Det bliver dejligt. Det bliver sådan en lille bitte smule træt. Så det er jo egentlig ikke fordi jeg trænger til at sidde ned. Jeg har jo lige siddet ned rigtig længe, men du ved, jeg trænger lige til luft og ja, til noget kaffe.
Jeg kan faktisk næsten ikke forstå, hvor jeg har haft sådan en lille benzinbrænder, gas plus, i hele mit liv. Fordi det er simpelthen så hyggeligt. Jeg har skrevet lidt om det på Instagram og sådan noget, men jeg har simpelthen lavet et statement, der hedder, at jeg aldrig i mit liv vil betale mere for tankstationskaffe til 30, 35 og så videre kroner. Det er simpelthen for dyrt. Jeg kommer nok til at gøre det af bekvemmelse, bekvemning. Jeg kommer nok til at gøre det, fordi det er ikke bekvemt, men indtil da, så passer det mig ganske fint at sidde lige så stille her med mit gasbus og koge min pulverkaffe. Det kan næsten ikke være bedre, og med den her udsigt, jeg kan nyde solen gå ned, og så er der kaffe lige om et øjeblik. Det er sgu da lidt hyggeligt. Så er der kaffe. Det er nemt. Uha. Det værste ved det er sådan set, at man skal vente på, at det bliver lidt koldt. Jeg tror, jeg vil nyde den i bilen på turen videre. Så det eneste, man sådan lige skal egentlig vente på, hold op. Det eneste, man sådan egentlig lige skal vente på, det er sådan set bare et grad, det så lige køler af, så man kan pakke det ned i bagagerummet. Men det går rimelig hurtigt. Den er sådan set allerede. Ah, den der er lidt varm endnu. Kanden er ved at være kold, så den kan vi godt snart pakke ned. Men ja, altså det er jo helt klart en sommerting det her, og skal vi nu være ærlige, det er jo ikke kun for at spare penge. Det er mere fordi jeg synes det er simpelthen så hyggeligt. Jeg har endda pakket snacks og alt muligt, du ved, små cup noodles og sådan nogle ting, jeg kan varme på det der gasblus. Jeg tror også, min stille drøm er også at finde en lille gryde og sådan lidt, så man kan lave udendørs mad på det. Det kunne jo være monster fedt. Og bare sidde og nyde det et eller andet sted. Det her, det er dog ikke det mest charmerende sted her ved en F24 tankstation. Og ham her, den udlandske, jeg vil næsten gætte på, han er østeuropæisk truck, og han har simpelthen prøvet at bakke den der lastbil der på plads 48 gange. Det er selvfølgelig ikke det mest charmerende sted at være, men det går sgu nok. Jeg er glad for min bil. Jeg er glad for, at jeg fik hjælp i dag. Mega taknemmelig for, at man har gode mennesker omkring sig, som gerne vil hjælpe. Fordi hvis ikke at han ville hjælpe mig, så havde jeg sgu ikke haft råd til at lave min bil. Og jeg må ærligt indrømme, lige for tiden, der er det sgu lidt den, der holder hovedet op. Altså det er mit getaway drug, når jeg bare trænger til at hygge mig. Og nu bakker han igen derovre. Det kører. Nej, når jeg bare trænger til at slappe af og ikke tænke over noget, så bare blæse derudad. Køre et eller andet sted hen, sidde og kigge på tingene. Og kigge på, hvordan det hele det forholder sig. Jeg tror, jeg vil vælge at sige tusind tak, fordi du kiggede med på den her video. Det betyder rigtig meget for mig. Du ved, hvad det er, jeg skal til at sige nu. Det er noget med alt det der, så det lader jeg være med. Jeg tror egentlig bare, jeg vil lade dig nyde bagenden af mit fyldte bagagerum og så 20 sekunders skøn musik og en masse videoer, du kan klikke på og alt muligt lækkert. Og så sætter jeg snart kursen helt hjem mod Aarhus i en nylavet bil, som gerne skulle holde nogle kilometer igen. Det ved jeg godt, det kan man aldrig helt sige, fordi sådan nogle biler der, de har det jo med at gå lidt i stykker en gang imellem eller blive slidte. Sådan er det. Kan du have det godt? Kan jeg skære dig bedre?